Hej Christian, jeg vil gerne læse mine afleveringer op. Jeg ved ikke lige hvordan lyden er lige nu, jeg har ikke lige fået det tjekket. Det er første gang jeg optager, så vi ser hvordan det går. Første spørgsmål. Redegør for de centrale elementer i David Eastons model for det politiske system. Og så har jeg skrevet. David Eastons model lægger meget fokus på, at modellen i helhed kun kan fungere, hvis de enkelte dele fungerer. For eksempel skal det politiske system have magt, altså autoritet, så de love, som bliver vedtaget, også bliver vedtaget af folket. Easton mener også, at omgivelserne har en stor rolle inden for de beslutninger, som Folketinget tager. Eastons model tager udgangspunkt fra en demokratisk politisk styreform, hvor vi starter med, at regeringen vedtager en ny lov, og det kalder vi så outputtet. Og efter loven så er blevet offentliggjort på lovtiden og i medierne, så reagerer folket på den her nye lov. Og folket reagerer så både godt og dårligt, selvfølgelig, da folk altid vil være uenige om forskellige ting. Og den her reaktion, den kalder man så for feedback, som er virkelig essentiel i David Eastons model, da vi i demokrati, som sagt, har folket som ligesom det største styre. Så efter feedback, så kommer vi så til inputtet, som består af to ting. Det består af støtte, og det består af krav. Og støtten består så af tre niveauer, som er her: fællesskabet, styret og styreformen. Og støtten kan komme fra diverse støttegrupper, men før det politiske system skal kunne fungere, så skal alle de her tre støtteformer understøttes. Og hvis der ikke er støtte til fællesskabet for eksempel, vil det betyde, at folket vil løsrive sig fra systemet. Og det her vil så bringe systemet i fare, men manglende støtte til styreformen, som i vores tilfælde demokrati, vil også være en kæmpe omvæltning. Men derimod, hvis vi så kigger på støtte til styret, så vil det så kunne afvikles med et valg, som jeg har skrevet. Og styret, der snakker vi den valgte regering. Så kommer vi til krav, som er den anden ting i inputtet. Og krav, det kan jo så komme fra for eksempel diverse græsrodsbevægelser, som kan være imod en ny lov, og så vil have ændret noget, have nogle krav dertil. Men de kan også komme fra folket, som igennem medierne viser deres utilfredshed. Og derefter vil Folketinget så tage stilling til, om det er noget, der skal ændres, hvis der nu er nogen, der er utilfreds med det her. Det var egentlig det, jeg havde til første. Så vil jeg gerne begynde på artiklerne. Der var A og B. Og der står der i opgaveformuleringen: brug nedstående artikler og analysere dem i forhold til Eastons model. Og så hvis vi ikke kender sagen om hvordan det kan ske for flygtninge, må I bruge lidt tid. Du ved godt hvad der står, du har selv skrevet det. Så ved den første, der er skrevet: i den første artikel, altså A, er det regeringen, som er kommet med det lovforslag, altså output, at værdigenstande på over 3.000 kroner skal beslaglægges af politiet. Folket i Danmark og i andre lande, og Liberal Alliance, Enhedslisten og Socialdemokraterne, er altså kommet med noget feedback, hvor de siger, at dette lovforslag ikke er okay, og de er utilfredse med det. Og partierne, altså det var så Liberal Alliance, Enhedslisten og Socialdemokraterne, så stiller nogle krav i stedet for. Som for eksempel et af dem var, at værdigenstande med affektionsværdi helt skal udlades. Og det Folketinget så gør, det er, at de kigger på det, de kigger så loven igennem igen, og så diskuterer de, om loven skal ændres. Og i det her tilfælde, så bliver loven så ændret. Og partierne kom så igen med noget feedback på den her ændrelse, hvor Dan Jørgensen siger, at vi er glade for, at ministeren har givet sig. Vi synes ikke, at man skal stå i en situation, hvor man tager hvilesesringe eller andre genstande af affektionsværdi fra folk. Og det er også feedback, kan man sige. Eller det er feedback. Næste artikel, der er skrevet: i den anden artikel, altså B, diskuterer regeringen frem og tilbage om et lovforslag, som går ud på, at asylansøgere kun må have værdigenstande under 3.000 kroner.
Og da verden, med verden mener jeg så Washington Post og diverse reklamer, eller diverse aviser og medier, de så finder ud af det her, så kommer folket med en masse dårlig feedback på de sociale medier imod Inger Støjberg, om at det var det kan de ikke tillade sig, og de blev sammenlignet med nazi tilbage i 1920'erne og 30'erne, og det er ikke særlig godt. Og det her viser, for eksempel, en ting det viser, er, at hvor stor en rolle medierne så har i samfundet, og hvor meget magt, folket ligesom har, og ja, medierne, som sagt. Videre. I tredje opgave har jeg skrevet, eller står der, i problemformuleringen, diskutere fordele og ulemper ved et demokratisk system, hvor den såkaldte feedback-mekanisme er central. Og der er skrevet, i et demokratisk samfund er det folket, der er den egentlige magtindehaver. De tre andre statsmagter er der kun for at holde hinanden i skak, så magten ikke er koncentreret et sted. Altså så for eksempel, at den lovgivende magt ikke har al magten. Og lige præcis derfor er feedback-mekanismen essentiel i Eastons model, da det viser præcis, hvordan folket har magten. Og det er dem, der ligesom er i centrum. Det er det, der er essentielt ved demokrati, at folket er med til at bestemme. At det ikke bare er enevælde, for eksempel. Og fordelen ved et demokratisk samfund er, at alle har noget at sige. Både unge og gamle og store, små, syge og raske har alle en stemme på det parti, som de synes har den ideologi, som passer ind i deres liv. En anden fordel er, at alle er lige. Alle har en ret til at stemme, og en ret til at ytre sig, som personen lyster. Bare handler hun ikke krænker andre. Vi mennesker er meget utålmodige. Det er så de dårlige ting, jeg kommer til. Eller de ulemper der er. Vi mennesker er meget utålmodige, rastløse og utilfredse. Og vi vil gerne have, at der sker nye ting hele tiden. Regeringen er derfor hele tiden i gang, og er i gang over en længere periode også, da det godt kan tage lang tid at få en lov gennemført. Al den tid og energi, der bliver brugt på at lave disse love, koster så penge, og derfor skal vi så give med i skat, eller der skal skæres andre steder fra, før det hele kan køre rundt. Så det er hele tiden sådan et spil om, hvad man prioriterer over noget andet, og hvad man kan gøre flest folk tilfredse med. Jeg tror, det var det. Jeg tror ikke, jeg har så meget mere. Jeg har besvaret alle spørgsmål. Yes. Og jeg har lavet en video. Så jeg håber, du har en god ferie, Christian. Vi ses snart igen. Ses, hej.